Her skal du se et lille lækkert hæklesæt fra Lana Grossa. Det er Nick Pro, der har produceret hæklenålene, og de ligger i en fin lille fast mappe her. Der er fra 2,5, 3, 3,5, 4 og 5. Og det er lavet i lakeret birketræ, super blødt og rart at holde ved, og med metalkrog. I den lille mappe er der så også en ekstra lille lomme, hvor man kan have sin markeringsnåle eller anden lille grej, sammensyningsnåle og sådan noget. Så et super lækkert hæklenålesæt fra Lana Grossa med Nitpro hæklenåle.